Mit navn er Jan Aune. Jeg kommer fra AKF-koncernen, og AKF-koncernen er et ejendoms- og udviklingsselskab. Vi kan rigtig godt lide Nordvest. Vi har købt en del ejendomme i Nordvest. Jeg tror, vi har 7 eller 8 ejendomme. Og det er sådan hovedsageligt sådan en ejendom, som vi står ved her, som er sådan en typisk erhvervsejendom med udlejning til forskellige lejere. Der er store som små lejere, der er kreative erhverv, og det er noget af det, vi godt kan lide. Vi kan godt lide at være i sådan et kvarter her, fordi det giver en forskellighed. Det giver noget liv, også om dagen. Og når beboerne er på arbejde, så er der nogen, der er på arbejde her, og det giver den by, vi godt kan lide. Og det vil vi gerne være med til at være en del af. Vi vil gerne have en dialog med myndigheder. Vi vil gerne have en dialog med områdets brugere. Og nogle gange så kan det faktisk godt lade sig gøre at finde nogle fælles ting, som vi også gerne vil, og som beboerne vil, og som politikerne vil. Og der kunne jeg godt tænke mig, at vi havde et rigtig godt og tæt samarbejde.